Filmer du nu? Ja. Okay. Jeg hælder lige pause. Der er en anden, der ringer. Hey, vi skal se, hvordan vi klarer sig i bakken. Lort, hun klarede det godt. Lort. Hvorfor? Ja. Kom nu i gang. Så. Ja, det var så mig og min pinlige søster. Ja, farvel. Hej. Hej alle sammen, mig og min søster, vi skal kalke nu ned ad den her lange bakke nu. Så kan vi også. Vi kan ikke komme nogen vej. Har du frost om mig, eller har du rundt om mig, eller falder jeg? Ja. Jeg kan ikke spagat. For helvede. Shit. Shit, mand. Kan du gøre det sammen? Stop, for helvede. Stop. Jeg ryger sgu derud. Ja, det er det. I skal ikke køre videre. Jo. Du skal. Skrid med det, din lille møgunge. Nej, det gør den sgu da. Ja, det gør den. Værsgo. Og du skal gå derned. Nej! Det er det, der var meningen. For helvede, Sofine. Sådan! Okay. Nu skal Sofine kalke. Ja, du må gerne begynde. Ja, det ser rigtig godt ud, Sofine. Jeg bliver nødt til at redde hende. Jeg tror, hun er sådan lidt dødsens. Lederen mig vel. Jeg ved det. Ja. Tak for i dag. Kom nu! Jeg har sgu ikke suppet. Okay. Nu er mig på vej hjem. Jeg sidder i kælken her, kan I se. Yep. Okay, så går du af. Snop, Josefine. Så DK. Så, det var altså lidt ordentligt hum, det der. Jeg synes bare, det går så meget amok. Nej. Se, du er så stærk, du er. Se, hvor langt. Vi var helt hen og kælke lige før. Så hun er sgu stærk hende her. Og jeg har aldrig oplevet sådan en stærk kvinde før. I kan også se, hvor hurtigt det går sådan med sådan en. Jeg kan næsten ikke følge med. Altså, det kan godt være, det bliver lidt dårligt, når jeg skal se. Nu slapper du godt nok af. Tak. Det ser godt ud, Svine. Jeg synes du også selv, du er stolt. Okay. Det gav så meget svar. Kælken flyver altså bare op, når det er, du gør det. Shit. Sådan, Svine. Det går godt nok godt. Shit. Altså, du er også bare lidt sindssyg i det, ikke? Og synes du ikke også selv det? Du ser, hvor stærk den kvinde er. Det skulle heldig have sådan nogle stærke søskende nogle gange. Altså, bare... Ikke når man siger noget grimt om dem, så er det jo ikke så sjovt, vel? Så vil man hellere have, at de skal slappe. Hva? Okay, Sofine. Du skal flip. Gør du? Du skal lige have en pause. Skal jeg bag, Sofie? Det tror jeg ikke, jeg skal. Nå. Her er det da. Altså, det går fremad. Prøv at se. Før der var vi helt om bag ved det der store hus der. Og det var, prøv at se, kan I se? Det er fra cirka 30 sekunder siden. Se, hvor hurtigt hun går, mand. Shit, hun er hurtig. Og vi har kun filmet i 2 minutter nu. Nu har vi filmet i 2 minutter. Og så tænker jeg, hvor vi er gået så langt, og Isabine, hun er bare helt vildt stærk, hun er. Shit. Men det er mærkeligt, at hun går rundt med ridestøvler.
Midt ude i skoven. Eller mener midt ude på det her. Ja. Nå. Hvad er det? Hvad siger du? Vi er ikke i en skov, vi er på kastellet. Nå, det kunne du bare have sagt. Besøg flip. På den der måde. Det gør det så fint. Kan du flot? Det går rigtig godt i syn. Kan I se hunden og manden? De er bare helt seje. Jeg ved ikke om I kan se dem, men jeg kunne. Ja. Husk, vi passer på her. Nu tager jeg til at hopper af, Josefine. Okay? Ja, mine damer her, nu er vi ved kastellet. Og jeg er rigtig glad for, at I kunne... Jeg vil lige producere. Made by os to. Sådan her. Nej, jeg tror ikke, Er det ikke stop? Nå.